Okay. Altså. Hej og velkommen til den her episode 2 af Minecraft. Så kører vi lige introen der. Så filmer vi igen nu. Ja, ja, okay. Benjamin, jeg tænker lidt på, om vi skulle... Vi skal have det, jeg laver, men jeg sidder... Oliver, skulle du bo sammen med os? Var det ja. Sådan, det var? Okay. Vi skal lige lave skyldet om, før vi... Jeg har sindssygt mange ting på mig, det er helt galt. Okay, nu skal jeg lige have Benjamins navn. B-E-N-C... Nej, Z. Z, ja, undskyld. Så... I-S-E. Hvad er der her? I-S-E. C-O. Hvad var det, du sagde? I-S-C. Nej. I-C-E. Okay, skal vi ikke lave noget den vej der også? Vi kan jo lave det større. I-C hvad? I-C-E. C-O. L-D. Sådan lige skal tjekke, om dit navn er rigtigt eller hvad. Jeg skal bare ikke huske det. Men det er jo grunden til, at vi ikke har bygget det der endnu, det er jo fordi, vi ikke har en skid at bygge med. Jamen, Oliver, det er sådan, der er dit navn stavs? Olli 1602. Jo, men jeg er fucking neder, når jeg ikke kan lave mit navn om. Ja, det er derfor, jeg kalder mig Mathias Thorne. Men det var min far, der lavede broren. Fuck, hvor nederen. Ja, det er min selv. Jeg spurgte bare om far, om jeg må købe ind til to hans kreditkort, altså. Bare købe med din her. Åh, men min knæskør. Din knæsknør. Ja, min knæsknør. Sådan staves det, nej. Det er jo så ikke. Sådan staves det. Sådan staves det nemlig. Ikke. Ikke. Hvem suser det derovre? Hvem det kan med Big House, altså. Det ved jeg ikke. Der står ikke noget skilt. Der står over på reglerne, står der direkte. Hvor du bor, skal du lave et navn, eller? Yes, min texturepack er blevet opdateret. Det er bare fordi, at det blev helt kludret sidste gang. Okay. Hvis man havde Steve skin, ikke, og så var benene, de var oppe i hovedet. I reglerne står der. Hvor er reglerne? Skriv et navneskilt på jeres hus. Du kan ikke se det. Ham? Mathias, du lyver lige nu. Nej, det står sgu lige der. Skriv navn på jeres hus. Hvor? Jeg gider ikke til at læse det. Okay. Men, hvad fanden laver du heroppe? Ham der bor derovre, han skal kraftede mig lige til det. Hvorfor? Det der navneskilt bor sådan lige... Hvad skal jeg lave? Ved, hvor han bor. Er det bare mig eller kæk? Fuck, der er mange bugs i det her. Benjamin, jeg... Hallo? Hvad? Jeg bugger. Hvor går jeg hen? Du er nede i vandet nu. Shit! Det bugger! Hvad så er det? Ej, jeg magter ikke. Jeg kan bare høre, når de her kyllinger var sådan... De står og skider. To sek. Min mor må ikke komme ind og afbryd. 1, 2, 3, 4. Filmer vi nu? Ja. 6, 7, 8, 9. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Hvem har nu smadret det der? Hvor fanden det? Nu slår... Mor, vi skulle se over gang 0. Så fuck mig lige. Jeg ser bare lige op til den her. Op 2. Optaget den her episode færdig. Ja, der går så en time, så... Ej, vi filmer ikke en time, vel? Det gjorde jeg da i sidste episode. Jeg tænker, vi laver den... Husk nu, vi skal ikke klippe i denne her. Sådan 30 minutter eller sådan noget. Ja. Og vi skal sådan set skynde os lidt, for klokken er 8. Og hvad så? Jeg synes, at vi skal op til i 10 minutter. Hvorfor? Fordi, det synes jeg bare... Det er sådan... passende. En normal video er sådan cirka 30 minutter. Ja. Det er normale Minecraft-videoer. Ja, men nu er vi ikke normale.
Jo, vi er. Er vi? Er det bare fordi, du gerne vil være med i hele videoen? Være med i hele videoen? Jamen, du sagde til din mor, at vi skulle filme den her færdig. Ikke, ja. Mathias? Så skulle du ind og sige, okay. Så vi laver den bare sådan 30 minutter, ikke? Og så er der også... Jeg vil nemlig gerne se overgang 0. Du kan bare gå ind og se det på DR's hjemmeside. Nå, men det synes min mor er hyggeligt. Benjamin's sidste video blev der op til 7 minutter. Altså den sidste der, hvor han sagde... Åh, hvem er det, du slår mig? Hold op! Ja, den kan jeg godt huske. Ja, den tog faktisk en halvandet time. En halvandet time? Ja, en halvandet time. Halvandet time, jo. Nej, halvandet time. Jamen, jeg siger, det skulle være for sjovt, altså. Det er jo ikke sjovt. Det er faktisk slet ikke sjovt. Lola Flækker, du? Hvad fanden er det, du laver? Det er sgu da Lola Flækker. Jamen, Mathias, jeg tager kullet. Jeg har en psykopat pickaxe. Ja, okay, du skal så ikke lige sige direkte, at du har... Hvad? Mathias, dit fucking navn, det står selv i din... Du hedder Mathias 2N. Jo, jamen, du sagde... Hvad? Sagde jeg Benjamin, eller det? Nej. Jeg skriver lige til dig. Hvor lang tid kan det tage for dig at skrive? Jeg skriver lige til dig. Fuck, min øje, det kører det hele. Okay, så slutter vi bare stoppe den. Slutter vi den. Ja. Så sig farvel. Farvel siger jeg bare til alle sammen, for I får den awesome, at I gider følge ham og venne min her, ikke? Så see you! I think I just came. On this beat, had to go and get it in. Knock on your door, baby come and let me in. I'm here to ride it out, so baby settle in. I'll be your remedy, call me your medicine. That's right, your doctor, yeah, have a little sip of this vodka. Let's get to the physical part of this examination. Call me your proctor.